Er I klar? Jeg skal nok have min telefon. Jeg har forberedt nogle spørgsmål. Jeg plejer faktisk lige at sende dem. Ja, men, det er så fint. Men skal det her tykke med ud, eller så bliver det Nå, venlig. Er det din? Nå, men så, ved du, jeg har den i lommen? Nå, jamen. Så det skal du ikke tænke på. Men jeg synes også bare, jeg har erfaret, når jeg så sender spørgsmålene, de har aldrig rigtig læst dem alene. Nej, så det er fint. Vi tager det her. Ja. Og det er meget nede på jorden, og hvis du ikke kan svare, så går vi videre, og hvis ikke du vil svare, så går vi også videre. Så det er meget, det skal være hyggeligt. Vi skal også have bestilt noget mad. Ja. Er det på kamera eller off? Det hele er bare lidt on cam, ikke? Ja. Det hele er lidt on. Så finder vi de steder, hvor I er mest charmerende, så er det det, vi gør. Ja. Ej, hvor er I gode. Ja. Okay. Okay. Det her, det er jo, jeg er jo total B-menneske, så jeg er jo sådan, det er tidligt for mig det her. Er det det? Ja, jeg kan forestille mig, at nej, du er måske også B-menneske faktisk. Jeg var et B-menneske, ja. Ja. Så fik jeg en datter, så bliver man af. Ja. Tvunget af. Eller jeg er stadig sygt træt om morgenen, så det er ikke fordi, jeg sådan trives super Jeg har det jo meget fysisk dårligt, hvis jeg stopper tidligt. Ja, må jeg høre, hvad tidligt er? Altså i går, der satte jeg ikke ud, der vågnede jeg 2:30. Nej. Jo. Altså 14:30? Ja. Nej. Jo. Du skal se min agent og min samtale. Det er sådan noget. Hey, kan du godt lige ringe, når du vågner? Jeg ved godt, det er ved 3-4 tiden, men jeg er klar der. Okay, det er jo Benny James sent. Altså, hvad lavede du om? Nej, jeg sover. Jeg kan gå i seng. Lad os sige, jeg går i seng kl. 12. Og jeg kan være helt udhvilet hele dagen. Jeg ved, jeg vågner ikke før 12 stykker. Du river 12 timer i streg? Altid, hver nat. Det gør min far også den dag. Okay. Ja, så når min far, hvis vi tager på ferie eller sådan noget der, ikke? Ja. Så siger vi til hinanden sådan, sætter vi ur i dag, eller gør vi ikke? Sådan, vi gør det ikke. Så vi har Paris eller et eller andet. 12 stykker i vågner. I når aldrig morgenmaden? Nej, aldrig. Det gør vi jo. Men ikke den der inkluderet i hotellet? Nej. Nej, den lukker kl. Nej, den er vi længe. Det er sådan natmad. Ja. Okay, fordi det er sat med børnet, og ja. sove 12 timer hver gang. Ja, men hallo, det kan man da godt. Børnet. Ja, jeg vågner helt hævet. Jeg kan godt nogle gange, men altså, det sender jeg på lov. Ja. Okay, hvorfor? Vi kan bare tage den simpelthen fra toppen. Ja. Jeg er jo heller ikke journalist, så det føles nogle gange sådan lidt, okay, hvorfor spørger du om det nu? Okay. Og, ja. Hvorfor spiser vi her? Hvor er vi henne? Vi er på Cantina. Det er faktisk et godt spørgsmål. Jeg tror bare, jeg synes, det er et hyggeligt sted. Jeg har ikke været så meget. Nej, okay. Jeg har været 2 gange, tror jeg. Okay. Det er mest en aftenting, ikke? Jo, jeg ved egentlig ikke. Jeg ved ikke, om man kan fornemme heller. Jo, det er meget sådan... Ej, skal jeg være helt ærlig? Jeg sendte jo faktisk 2-3 steder. Ja. Og så tænkte jeg, for jeg laver også content. Og så tænkte jeg sådan, hvor er faktisk også flot filmisk. Ja. Og måske ikke... Altså for eksempel Atelier September. Ja. Man har aldrig været der, hvor der ikke er fyldt, og det er sådan, du sidder som... Vi skulle starte de første 45 minutter ude på gaden, ikke? Ja. Og så jeg tænkte også, hvad praktisk og hvad hyggeligt. Ja. Og så... det er vi glade for. Ja, jamen jeg tænkte bare, at det var hyggeligt. Jeg føler, vi har været et par gange før, har vi ikke? Vi har været her en gang, ja. Nej, jeg føler, vi har været her med Rasmus Brohave. Og Jeanette, ja. Og Jeanette, ja. Det er tredje gang. Ja, det er så godt. Nej, det skal du sige. Men vi har siddet forskellige steder. Nej, fordi det er jo gæsten, der vælger stedet. Det skal jeg ikke influere jo. Nej, det er rigtigt. Ja. Det er ikke, fordi jeg har et specielt forhold til stedet. Nej, okay. Hvor er du egentlig fra? Jeg Holte. Okay. Born and raised og bor endnu. Ja? Ja. Jeg skulle have flyttet 1. november, men fordi mine forældre er ejendomsmælere, så de kan fikse det rimelig juks-agtigt, ikke? Men der lavede jeg stadig dans, så jeg var sådan... Og jeg skulle flytte den 1. november, jeg måtte ikke vente. Nå, hvem sagde det? Det sagde lejligheden? Ja, lejligheden. Ja, okay. Og finalen var den 22. november, så jeg kunne ikke gøre noget. Vent lige til at vinde og vinde med dans, og så lad mig... Er vi enige? Jeg var sådan, kan jeg komme og sætte en sofa eller noget? Eller? Altså lad mig lige køkke her. Hvor dårligt. Ja, I know. Men, Nå, okay. Ja, så tror jeg bare, jeg fandt ud af efter, at sådan, jeg gider faktisk ikke flytte ud i år. Nej. Fordi nu har jeg ret meget arbejde, og så flytter jeg... Eller så skal jeg lave musical. Sådan rimelig intenst fra... Vi har nogle prøver i maj, og så starter jeg august helt til sådan noget slut november. Så det er sådan... Er det rundt i hele Danmark så? Ja, vi er i Falconer og i Vejle og Holstebro. Når du så i Vejle, er du så i Vejle en måned? Eller er det hjemme hver aften? Nej, så bor jeg der. Okay. Ja, så bor jeg der, ja. Så får jeg diæter og sådan noget, så skal jeg altid sidde og hygge med der. Jo, du er i Vejle. Ja, det er faktisk godt. Ja, okay. Ja, det er derfor, jeg skal hygge mig nu. Ja. Så det ikke bliver sådan 3 lort, eller måneder. Okay, så der er ikke noget specielt forhold til... Hvor har du gået gymnasiet så? Neum. Men det var så min 3. prioritet. Ikke for at tale Neum ned. Hey. Altså, skud udagtigt, men sådan, fuck. Nå, det var det. Nå, hvor ville du have været? Jeg havde CG, Christianshavn. Og, det er lidt langt til for ja, men jeg skulle bare væk. Ja. Altså, det kom du ikke? Nej, det kom jeg sgu ikke. Nej. Og Averhøj, og så havde jeg Neum, ja, okay. og så Øregård. Ja, okay. Ja, men det var fint, jeg kom igennem, jeg fik min hund.
Det er det vigtigste. Ja, det er det. Hvad spiser du så normalt til frokost? Du sover måske? Jeg sover frokost. Ej, lad os lige tage den. Så du vågner sent, ikke? Og så spiser du morgenmad der, og frokost klokken 18, og så aftensmad 10, eller hvad er det? Det kan godt se sådan ud. Okay. Sådan så du i går. Ja. Men det er super forskelligt. Også fordi jeg er meget på farten. Så jeg føler, det er sjældent, jeg sådan sætter mig ned og har et måltid. Det er meget sådan... Ja, lige lidt. Ja. Ja. Jeg er lidt imponeret over, fordi det virker som om, du er gang i rigtig meget. Og du sover halvdelen af tiden. Ej, det er jo så ikke altid. Nej, det er ikke altid. Men jeg tror, at det der sker, det er, at jeg altid laver så meget. Lad os sige på en uge, så har jeg 1 eller 2 dage, hvor jeg kan sove længe. Ja. Og alle de andre dage, så kører jeg på sådan lidt søvnmangel. Ja. Og så du sætter også uret? Ja, jeg sætter uret hele tiden. Okay. Det er derfor, når jeg så endelig ikke gør, så ved jeg godt. Jeg vidste godt, da jeg gik i seng i forgårs. Nu sætter jeg ikke ur, så ved jeg, så bliver den 3-4 stykker. Og så står jeg sådan bare op med mig selv. Hvor ked af det bliver, når jeg vågner, og klokken er sådan noget 3, så er jeg sådan, ej, ved du hvad, jeg har lige været syg, jeg har lige været i London, jeg har noget, jeg skal catch in. Jeg har brug for det. Ja, så vågner jeg sådan 2:30, så bliver jeg alligevel fucking dårlig humør. Ja? Men jo, jeg bliver fucking dårlig humør. Jo. Du føler helt, det var det? Jo, og så vågner jeg sådan til der er sådan 40 opkald, og jeg ved bare, nu kommer jeg til at bruge næste time på at fikse alt det her, og sådan forklare mig. Og notifikationerne, når man... Ja, jeg bliver så dårlig humør. Men jeg er nødt til det. Det er en investering, at jeg er nødt til at ikke sætte ur. Det er rigtigt. Ja. Det er jo også søvn, kost og motion, ikke? Jo. Så har du i hvert fald tjekket søvnen af. Ja, det er rigtigt, ja. Hvad kender vi dig for, Anna? Hvis der måtte være nogen derude, der ikke vidste, hvem du var. Godt spørgsmål. Altså, jeg har lavet en masse skuespil og tv. Meget ungdomsfiktion. Og laver mine egne medier. Ja. Og... Altså det som vi andre, vi voksne kalder YouTuber. Ja, YouTuber. Ja, det laver jeg også. Jeg laver TikTok og Instagram. Ja. Hvad startede du med? Jeg startede med skuespil, faktisk. Hvordan? Jeg spillede tennis sådan noget 6 gange om ugen. Ja. Og var ret dygtig til det, tog til alle mulige mesterskaber, jeg ved ikke hvad. Ja. Men jeg havde det af hele mit hjerte. Var det sådan en far, der pacede? Ej, jeg vil ikke sige en pace, men det betød meget for far. Ja. Og der var også potentiale her, det var der. Ja. Og så jeg tror også klubben, de synes også, det var fedt. Og det var aldrig sådan, jeg kunne aldrig bare til sin træning. Det var også, så fik jeg alle mulige, jeg skulle træne derhjemme, og jeg skulle komme. Lide at spille tennis, skal jeg bare lige. Jeg startede med at kunne lide det, men så da det blev højere plan, så var det sådan, jeg skulle træne i weekenden, jeg skulle komme til turneringer, og jeg skulle... Okay. Og jeg var også mindre i skole, for jeg skulle gå før, for at komme til alle de der kampe og sådan noget. Så mit sociale liv var også bare lort. Og så var jeg sådan, jeg er nødt til at stoppe med det her. Og min mor, hun Hvornår var det? Det var i... Hvornår var det? Det var sådan noget 5. Altså jeg var ung jo, jeg var lille. Nå, okay. Men det var stadig sådan... Det føltes meget intenst, fordi det var, når man ikke gider at lave det. Så det er jo ikke fordi, der gik øl og fyre i den? Nej, overhovedet ikke. Nej. Overhovedet ikke. Det var bare det eneste, der var, det var tennis. Ja, det skal vi se noget af. Vil du kalde ham ned? Prøv at smile til ham, lige blink til ham. Men tror du det er nok? Ja, okay. Nå. Ja, og så var jeg sådan, min mor, hun var meget sådan der, hvis du ikke er glad, så stopper vi. Okay. Så vi tog ned i klubben, og så var vi sådan, jeg stopper her. Også fordi der har været meget i den der klub, jeg var lidt træt af det, helt ærligt. Lige til sidst var jeg lidt træt. Så stoppede jeg, og så blev jeg totalt rastløs. Fordi nu var hele mit liv jo væk. Du havde så meget at lave nu? Jeg havde så meget tid, så jeg tog til alle sådan prøveundervisninger på alle sportsgrene. Jeg var inde og prøve at lave karate, og jeg prøvede fodbold, jeg prøvede simpelthen alt, og der var intet der sådan. Og jeg var, skal lige sige, jeg var super introvert på det tidspunkt. Ja. Så sådan, jeg kunne, altså sådan noget med at stå på en scene, det var mit største mareridt. Ja, okay. Største mareridt. Jeg prøvede også teater. Værste i hele mit liv. Jeg var det kunne du heller ikke lide? Slet ikke. Nå, slet ikke. Ja, det er ret sjovt. Og så, hvad hedder det? Skal vi lige bestille? Ja. Hvad? Det er ikke. Det er hæftigt, at vi starter med sådan en pizza, det ved jeg ikke, jeg kan. Hvad kunne I tænke? Ja, det er jo lige det. Hvad er din favoritret? Min favoritret? Ja, altså her på kortet. Ikke, jeg synes, saltimbocca smager dejligt. Hvad for en? Saltimbocca. Kalvekotelet. Okay. Kalvekotelet. Ellers er det risotto også dejligt. Ja, så skal jeg lægge ned bagefter. Vi kan også bare tage nogle små retter. Ja, eller sådan det kan vi også. Vil det nogle forretter? Jo. Jeg gad i hvert fald godt have en kaffe her. Ja. En cappuccino. Bare lige. Det er morgenkaffen. Vildsvinragu eller rigatonien? Ikke det der ragu. Det lyder crazy mærkeligt. Undskyld, men... Måske en grillet havbars til deling også. Kan du lide fisk? Ja, det er fint. Ja. Ikke rigtigt? Jo. Okay. Ja, det er morgenmad for mig det her. Så jeg skal bare lige nippe lidt, ikke? Ja.
Men bare kør. Jeg har ikke croissant. Nej. Okay. Jeg har en brødkurv til det. Har vi... jeg tror godt, vi vil have en brødkurv, ikke? Jo. En brødkurv. Ja. Sådan. Okay, så du havde lige pludselig en masse tid, da du ikke spillede tennis mere. Ja. Og du gad ikke teater heller. Nej, det er faktisk, det lyder så åndssvagt, når jeg siger det nu. Ja, lidt. Men, jeg tror, jeg er nødt til at starte mere slow, end jeg gjorde. Teater, det er meget sådan, okay, nu laver vi impro, alle rejser op og finder en marker. Altså, det er sådan vildt grænseoverskridende. Ja. Meget mere, end hvad jeg vil sige, ungdomsvision var. Specielt hvis man også er lidt introvert, ikke? Ja, det var mit værste marked. Og så også fordi, at det var teatermarkedet, og der er sådan en kæmpe lang venteliste. Så jeg kunne ikke komme ind på det hold, min alder var lavet til, så jeg kom op med de store børn. Så i forvejen var det fucking intimiderende. Og du gik i 5. og 6. klasse? Ja, jeg var en lille youngster, ja. Så det var forfærdeligt. Men så... det lyder så underligt, men helt oprigtigt, jeg vågnede seriøst en nat eller en morgen. Jeg bare husk, at jeg sådan... Det har nok været en formiddag, eller en eftermiddag. Ja, nej. Okay. Ja, højst sandsynligt. Men jeg havde en drøm om, det er fordi, der kørte der Klassen, som jeg så meget, da jeg var lille. Sådan en ungdomsserie. Den kender du slet ikke? Måske Okay. der... Det er det, Tobias laver. Klassen? Ja. Okay. Det er det, han... Så bag kameraet. Er det ham, Jonas Risvig? Nej. Jamen, jeg kommer til at lyde så gammel her. Ja. Shit. Hvad sker der lige nu? Tobias skriver og instruerer. Det er børnene. Klassen. Hvorfor har jeg ikke hørt ham før? Jonas Risvig? Nej. Altså, han gør det nu, så det er jo nok efter du... Altså, shit. Altså, det er jo nok efter du ikke er... Jamen, Tobias skriver. Tobias er... Nej, men han hedder Tobias Abolder. Når han skriver nok. Han arbejder for DR, ikke? Okay. Nå, men den serie, den drøm, jeg synes, jeg var med i. Sådan Okay. meget intenst. Meget intens. Jeg var overbevist, da jeg vågnede. Jeg var sådan, har jeg lavet det? Så jeg sådan, nej. Ja, nej, det var ret voldsomt. Og så gik jeg ind, og så søgte jeg Klassens skuespillere. Ja. Så gjorde de kraftet, og det var blevet slået op den dag. Altså, det søgte de? Ja. Så var jeg okay. sådan, Det er meant to be. ja, og helt oprigtigt. Og så gik jeg ned i stuen, så søgte jeg ind, eller sendte sådan en video. Og så sagde de gerne ville med til en casting, og så gik jeg ned, og så sagde jeg sådan, hey mor og far, jeg vil gerne til den her casting. Og de sad bare der, Anna, du er helt tabt jo, det kan du jo ikke. Du vil ikke engang kunne spille sin linje nu, hvis vi bad dig om det. Nej. Så jamen, jeg ved, jeg skal det her. Så tog min far fri, og så kørte vi ind til den der casting. Og Hvor gammel er du her? Jeg har gået i 5. Okay, det er stadig på det Ja, tidspunkt? jeg var stadig young. Ja. Okay. Altså nu er jeg ret sikker, eller sådan rimelig Vi sikker. er dernede af. Ja, det har jeg ikke. Og så tog vi fri, min far tog fri, og vi kørte derind, og jeg troede, jeg skulle besvime i den der elevator på vej op. Jeg var så nervøs. Men i det, vi kom ind og sådan kom i gang, jeg synes, det var det sjoveste i hele verden. Hvad blev du bedt om? Det var meget sådan det her setup, hvor Ja, der bare sad en helt caster her. formelt. Ja, Ja. nej, okay. Okay, men vi sad bare to ved et bord. Det var det, Ja, jeg mente, okay. ja. Så her på kantina. Ja. Nej. Og så begyndte han bare at stille sådan nogle spørgsmål, sådan, nu lavede vi som om, at den her gaffel, den har du taget fra hende ved siden af, og hun kommer hen nu, og så skal du forklare hende, det er ikke dig, der har taget den. Du skal lyve. Ja. Så du gjorde jeg rigtig bare, god som til. jeg ville gøre. Ja, sådan, når jeg har ikke taget den. Altså sådan der, helt... Og han elskede det bare. Ja, okay. Og så tror jeg, for at være helt ærlig, jeg var meget sådan der... Jeg passede godt ind i formatet, for jeg var meget sådan ung, og jeg havde fuldt togskinner og sådan noget. Jeg tror gerne, de var noget forskelligt. Ja. Så, Og så passer en visuelt også. ja, det tænkte jeg, ikke? Ja. Og så kørte vi, så fik jeg callback, og vi kørte sådan noget 3-4-5 runder. Og så fik jeg et opkald, at jeg skulle spille Ida, som var en af hovedrollerne. Ja. Og så optog jeg det i sommerferien i 5. Og så kom jeg tilbage i 6. Det er sådan, jeg husker det i hvert fald. Ja. Sommerferien efter, og så var det ligesom ude. Og så var det bare sådan, nå, så er vi i gang. Og det er en ret stor serie, jeg startede ud med, som hovedrolle i hvert Der fald. var mange, der så den. Der var På din helt, alder. jeg kan huske, at jeg går ind i skolegården, fordi vi skal altid samle i sådan Ja. nogle, hvor der står sådan noget 4B eller sådan noget. Jeg kan bare huske, at jeg kom ind, og det var de der øjne, der bare var sådan, what the Det fuck. er hende fra serien. Ja, det Okay. kan jeg tydeligt huske. Og så tog det bare fart derfra, så når du først laver en serie, og lærte dem at kende, så pitcher de der til en ny, og så bum. Så efter det så lavede jeg noget, der hedder Akavet, som også er ultra. Den blev solgt til Norge, Sverige og Finland. Hvad er det nu, Ultra er? Det er Ultra, din kanal. Ja, okay. Ligesom Ramachan. Ja, lige præcis. Okay. Lige præcis. Yes. Ej, hvor er det vildt. Jeg har aldrig prøvet det her før. Okay. Ja. Det er en kanal, dine børn kommer til at se Ja. om 10 år. Ja. Ja, vi er meget på minichan lige nu. Ja, det er ikke helt der. Nej, Det er ikke helt der. Klart. Jeg synes heller ikke, jeg har set det der. Er det ikke nogen små dyr, der animerer? Jo, alt Okay. muligt børste, ikke? Ja, okay. Okay, og så ved siden, hvornår starter du så op på YouTube? Nå ja, men da Klassen kom ud, jeg lavede faktisk lidt sociale medier før, inden jeg lavede Klassen, men det er jo sådan minimalt. Men da Klassen kom ud, der fik jeg jo ligesom følgere, Ja, klart. så der begyndte jeg på YouTube og alle andre medier. Hvad
Hvad er dine ting på YouTube, hvis der er en? Er det bare alt muligt? Ja, jeg tror bare, det er sådan... Jeg prøver lidt at... Hvis jeg skulle have sådan en niche, så skulle det være til folk bagom den livsstil, jeg har. For eksempel bagom Akavet-serien, jeg lavede, eller bagom Julefeber, eller bagom Vild med Dans, eller sådan. Så det er lidt det... Man kommer tættere på dig? Ja, og sådan, man ser... Jeg føler ikke, hvis man gerne vil se, hvordan Vild med Dans foregår, eller hvordan det foregår på et sæt, så er der ikke så mange, der laver det. Nej. Men så for at holde i gang, så laver jeg sådan alt muligt andet. Ja. Rejseblogs, jeg ved ikke hvad. Ja. Men jeg har ikke som sådan en rød tråd, sådan en niche. Nej, det er bare så dig. bare jeg kører, ja. Er det ikke sådan en specifik mode? Nej. Lidt af det hele, tror jeg. Ja. For at være ærlig. Okay, men du vil kalde dig selv skuespiller? Jeg ved faktisk ikke helt. Det vil jeg, indtil at jeg nu jo egentlig faktisk lever af at lave medier. Så nu ved jeg fandme ikke, hvad jeg vil kalde det, men ja, altså jeg startede som skuespiller. Og jeg tror... Det er heller ikke, fordi vi helt Godmorgen Danmark skal sætte et klistermærke. Nej, men derfor er der faktisk mange, der gerne vil have. Jamen, det var fordi, jeg var sådan... Hvad på kontoret? Kan jeg vide, hvad Anna til, hun er? Ja. Det ved vi ikke. Nej, vi ved det simpelthen ikke. Det er også lige meget skuespiller. Og Vild med Dans, der ringer det der. Og Vild med Dans vinder. Der ringer de, og Vild med Dans vinder. De ringer der simpelthen bare ind og siger, at de har set dig på noget børne-tv, om du vil danse med. Nej, det var ikke helt sådan, det foregik. Frederik Truslev, var med sidste år. Ja, sidste år. Og var lidt semi-vært. Ja, lige præcis. Og vi er samme agency. Så han havde pitchet mig, sådan, hvem kunne ellers være sjov at være med. Ja. Og så sagde jeg ja. Ja, okay. Så vandt du? Ja, så vandt jeg. Jeg har jo hørt nogle rygter om, at vinderen ikke er bestemt på forhånd, men at det der sådan afstemninger, at det er noget med... Sådan. Jeg kender også en, der har været med. Jeg er investet i det her, du har hørt. Okay, kom. Jeg kender også en, der har været med, ikke? Okay, nu skal jeg nok lade være at nævne hans navn. Nej, så det er ikke for, det der produktionsselskab på nakken. Men det er noget med, at folk får forskellige beløb for at deltage, ikke? Ikke i år. Okay. Eller sidste år. Okay, men sådan var det. Ja, sådan var det. Jo. Så vil sige, at Mjejle fik 2 millioner for at være med, så kunne hun selvfølgelig ikke ryge ud hurtigt. Der var sådan noget. Fordi nu de betalt 2 millioner for, at hun skulle være med, så var det ligesom forudbestemt, at hun nok ikke skulle ryge ud hurtigt. Så havde hun ikke sådan godt take, men det tror jeg ikke passer. Nej? Fordi der er en decideret revisor, der tæller stemmerne op. Ja, men ser man det? Ja, men altså, jeg kender en. De ringer en revisor ind. Det har de, jo. Så sidder der sådan et hold for Deloitte derude og tæller. Eller får hun penge for hvert show? Så ting er... Vigtigt. Ja, så jeg har hørt, at du får for hver uge, du ligesom... er der jo ekstra penge, ikke? Så jo længere du kommer, tillykke, jo flere penge. Men du får også et beløb for overhovedet bare at sige ja. Okay. Og det beløb er forskelligt. Det kan være 200.000, det kan sikkert også være mindre, men det kan også være millioner, ikke? Og der hørte jeg bare, at nogle af de store kanoner... Men må jeg sige noget? Nu så er vi i Mjejle igen, ikke også? Jeg ved ikke, hvorfor det skal handle om Mjejle. Nej, det er bare et eksempel. Lad os holde den der. Ja. Lad os sige, hun fik 2 mil for at sige ja. Ja, det ved vi ikke. Nej, det ved vi ikke. Så hun får jo højst sandsynligt det samme som alle de andre for at gå videre. Så det er jo ikke dumt med Stif, at hun ryger ud tidligt. De får stadig samme eksponering, at folk har tjekket ind og fulgt med på sæsonen. Jamen jeg tror, det handler mere om, så vil man gerne have noget for pengene, ikke? Altså så er hun der en uge og får 2 stænger, ikke? Ja, men de vil jo ikke have en danser lort. Det ser jo også dårligt ud for dem. De skal jo have de bedste med. Går de ikke mere op i, at der også er nogle store navne med? Fordi ellers ender man jo med Mikkel Kesslers Jo, men hvis alle navnene er udmærket, så vil man da hellere have nogen, der kan danse. Okay, men har du set revisoren, der tæller stemmerne? Nej, jeg har ikke mødt ham. Det var sådan et rygte, der var... Ja, men det er fordi, jeg spurgte på et tidspunkt, for jeg var mega nysgerrig. Sådan, om jeg måtte vide, hvor mange der har stemt på mig. Jeg skulle ikke vide, hvor mange der har stemt på de andre. Jeg skulle bare vide det, for jeg var ret overbevist, om jeg har fået mange stemmer den aften. Men de ville ikke sige det, fordi at, så siger de jo også, hvor mange penge de har fået. Og så var jeg sådan, der koster 5 kroner at stemme. God. Og så var jeg sådan, men altså, jeg vil bare gerne, altså. Så sådan, nej, men det er faktisk kun 2 mennesker, der ved det. Og det er den her person fra Mastif, og den her revisor. Ej, den er værd med at være siger bare, den der revisor, jeg forestiller mig, der sidder et varerum derude, og så er det bare en eller anden produktionschef. Okay, og de siger bare sådan, du røver ud nu, det er godt for... Nej, nyt take. Okay. Så der er stemmerne... Vi skal til bunds til det her. Jeg tror, der er 3 sådan lag. Første lag, det er sådan... Jeg skal ikke snakke over her. Jeg ved ting, jeg kan fortælle dig efter det kamera. Okay. Men jeg tror øverst... Lad os sige, jeg bliver gravid under showet. Det er allerførste, sådan, du ved, helbred, at du er i stand til at danse, og at Mastifs
rygte er godt. Ja. Så hvis lad os sige, at jeg bliver gravid meget tidlig fase, og de er sådan der, fuck, okay, lad os se, du vil ikke kunne danse, for du begynder op, så får du det dårligt, da. Ja. Lige meget om jeg får en lille stemmer, så er jeg ude næste fredag. Det er overbevist om. Fordi jeg har hørt rygter om nogen, der har været sådan der på et eller andet, eller du ved, altså hvor de har taget nogle tiltag, sådan bum, så de ud. Ja, okay. Så det tror jeg er sådan first priority. Altså, det er taget noget, så det stopper? Ja, jeg ved helt ikke. Og danser? Ja, du er ikke i tvivl. Er det what? Ej, der er ikke meget af det start. Nej, det er der ikke. Har I set, altså på Men du skal tænke på, at det er jo fucking nøjeren at skulle derind. Så der er nogen, der tager noget. Er det fagstekst, du mener nu? Ja, den siger ingen navn. Det kan jeg bestemt ikke. Nej, nu skal det ikke blive sådan lidt. Nå, okay. Men jeg tror, at det er og så sidder de første og siger, okay, vi kan se, at du har suget coke. Ja. Du bliver stemt ud nu. Det kunne være, for eksempel, det der skete. Det kunne også være graviditet. Det kunne også være... Er der nogen, der er blevet gravid under? Ja, det er der. Nå. Altså under optagelsen? Ja. Med danseren? Ja. Nej. Jo. What? Hvad? Glem hvad det her. Det er ikke bare en frokost. Det er en vild med dans episode. Det er vild med dans gossip reveal. Okay. Jeg sidder bare her på dem på nakken. Nå. At det kunne også være, lad os sige, jeg var voldelig. Ja. Og jeg råbte og slog Eugene, og jeg ved ikke hvad. Så ville jeg jo nok også være på vej ud. Så jeg tror også nogle der ting. Hvis man ikke opfører sig ordentligt. Ja, så, det tror jeg er så kan du godt first blive priority. stemt ud. Ja. Og så tror jeg nummer 2. Nej, jeg tror det var bare den. Ja, Og så stemmerne. okay. Den kan du tygge på. Det synes jeg var interessant. Ja. Vil du sige ja? Men kan du ikke se, det er et bedre take, Jo. end at få noget for pengene? Altså, Jo, det er rigtigt. Jo. Men jeg kan også bare huske, lad os sige, at de har 5 millioner til deltagere. Det ved jeg slet ikke, om de har. 5 hvad? Millioner Ja. til at kunne købe deltagere for. Hvis de bruger halvdelen af budgettet på 2 personer, så er de jo ikke interesseret i, de 2 personer røver ud efter 14 dage. Kan du ikke godt følge mig i det? jo, men jeg nægter at tro på, at det er så sådan der. Nej, men så kynisk. Ja, det vil jeg ikke have. Nej. Det vil jeg Ej, simpelthen ikke. det er heller ikke sikkert, at det passer. Det var bare hans take på det, fordi han røg ud, og han ikke vandt. Okay, Tak, min ven. Ej, tak. Det er nærmest varm kakao. Ja, det er så godt til mig, det der. Okay, vi har jo lidt været inde på det. Hvad har du der mest? var der sidste, jeg var. Han er her altid. Han er altså The boss. Ja, Christian. Christian. Det var også ham, der kunne fikse bordet i dag. Det var ellers godt. ikke muligt. Nå, okay, det er løgn. Det er løgn, vil det? Nej, Nå, okay. jeg skrev bare til ham. Okay. Hvad har du så mest gang i for tiden? Nu har du lige haft rigtig meget gang i dansen. Hvad er det? Du skal lave musical om lidt? Ja, ikke om lidt heldigvis. Jeg skal lige i form og sådan lige sådan okay. Men min major, Men kan du synge egentlig? det skal jeg jo kunne. Har du sagt ja uden at kunne synge? Men de skal jo lære mig jo. Kan man godt lære at synge bare? Ja, Jeg troede, det var sådan, man kunne eller ikke kunne. Altså, jeg fik at vide, at jeg skulle lære at synge. Og jeg er ikke så sart, så det tror jeg da på så. Ja, okay. Det skal der nok være. Sejt. Tak. Men jeg var inde til en audition, hvor jeg skulle synge. Hvor de sagde, fedt mand, det kan du godt. Okay, så du kan synge? Jeg synes jo ikke personligt, men det kunne de godt lide. Ja, okay. Ja, jeg har en meget mørk stemme og sådan lidt hæs. Så den sang, jeg skal synge, den tog vi sådan noget 4 toner ned. For de var sådan her, hvis jeg skulle kunne være med på den. Ja, okay. Men jeg fik, det var en meget sjov måde, jeg fik den her rolle på, fordi jeg havde været sådan lidt on and off i kontakt med Silas efter sådan noget 4. live show. Men jeg er meget sådan der, når jeg er inde på noget, så er jeg locked in. Jeg kan ikke se andre, jeg kan ikke snakke med andre, jeg kan slet ikke have andet i mit hoved. Nej, det er fuldt Jeg har vild med dans, og jeg har ikke andet. Ja. Og Silas ringede, og til sidst begyndte han at ringe til Eugene og Mastiff, fordi jeg ikke svarede. Og jeg var sådan, jeg skal nok svare, men jeg gør det simpelthen efter. Ja. Jeg fandt med det her. Men han skulle have et svar, og så begyndte vi at skrive lidt mere, og jeg sagde, det bliver spændende med musical, men vi finder lige ud af det. Da jeg har vundet i 10 minutter på det tidspunkt, så er Silas bare på scenen, og kommer hen, og der kommer alle mulige fotografer, og jeg fattede ikke en skid. Og så var det sådan, fordi jeg allerede havde sagt, at jeg synes, det lød spændende. Men jeg havde hverken skrevet under noget, jeg forstod ingenting. Okay, så der havde han lidt antaget, at du bare var frisk? Ja, I guess. Jeg ved ikke helt, vi har aldrig snakket om det. Og journalisterne vidste, og alle vidste, eller? Nej, de tog bare billederne, og så kom det så ud nogle dage efter, da jeg havde sagt ja, og vi havde skrevet under. Det er en stærk presbold, han smider, ikke? Wow, jeg var helt det er allerede ude i medierne. Også fordi du har lige vundet noget, du har kæmpet for i 3 måneder. Ja. Så lige meget hvad, der blev sagt i den situation. Ja. Sådan, vil du med til Maldiverne i 5 år? Ja. Ja. Altså, det gad jeg. ærligt. Ja, det lyder dejligt. Ja, så det var heldigt, at jeg kom hjem, og jeg hørte aftalen igennem, hvor jeg sådan, fuck, det vil jeg virkelig gerne. Ja. Men det var da heldigt. Og hvor lang tid skal du lave den? Så jeg prøver i maj, og jeg håber, jeg snart skal starte noget sangundervisning. Ja. Håber jeg, ikke? Prøver i maj, så har jeg juni, juli fri,
starter jeg i august med prøver, så går vi live sådan noget 22. september, måske før. Og så kører vi rimelig intens til sådan noget slut november. Så det bliver ligesom Vild med Dans. Okay. Og hvad hedder musicalen? Den hedder Fame. Fame? Fame. Og hvad handler den om? Filmen Fame. Hvad er det nu der? I'm gonna let Gammel en? I'm gonna learn how to fly. Er det en musical? Er filmen også en musical? Der er en film og en serie. Okay. Men, og hvad så frem Så til medier. prøverne? Medierne, ja. Ja, jeg er med. Nå, Hvad så frem til prøverne? nej, jeg mener bare, hvad har du så mest gang i sådan for tiden nu, hvis det ikke rigtig er musical endnu? Så Du har også et tøjfirma. jeg har også et tøjfirma. Men der har heldigvis fået nogen til at hjælpe ind over. Ja. Lige her nu, ikke? Men jeg kører meget på mine medier og mange samarbejder lige nu. Jeg kom hjem fra London i går, hvor jeg var afsted med Redken, som jeg er ambassadør for. Noget sæbe. Hvor vil du ikke? Hvor må det være? Redken, det kender man. Ja, jeg kan Du godt stopper se det. det. Jeg kan se det for mig. Jeg kan se det for mig. Ja. Og så tager jeg til Spanien på mandag med Kylie Cosmetics. Ja. Og til London igen. Værsgo, og til skokringen til jer også. Sådan. Absolut. Hvordan ser en uge ud for dig? Den er jo også vidt forskellig jo. Har vi Skal også jeg lidt sætte den snakket her om. uge? Ja, lad os sætte den her uge. Okay. Og så mens du har telefonen fremme, Ja. så hopper vi lige til et spørgsmål, der kommer senere hen. Hvad var din skærmtid på din iPhone i sidste uge? Det er et fucking fedt spørgsmål, det der. Det Ja. elsker jeg, jo, fordi den var 7 minutter. Nej. Jo, for jeg lå syg bag. Jeg sov 22 timer i døgnet. 7 minutter? 7 minutter, jeg fik. Det er som om, det bliver vildere og vildere med den skærmtid Nej, her. prøv at, jeg tog et screenshot, for jeg tænkte mig at sende det til min far. Sådan, se hvor hårdt din datter har haft. Okay, du har været rigtig syg. Okay, så. last week you averaged 12 minutes of screen time per day on this device. Du har jo været Jeg var rigtig døende. syg. Jeg mener det, jeg Du var har heller ikke døende. se tv og sådan noget? Nej, jeg kunne ingenting se. Jeg kunne ikke engang sådan... Jeg var sådan skide, jeg skal sådan prøve at se noget TikTok eller... Jeg kunne ikke engang. 7 minutter, den kommer vi aldrig til at slå. Nej, det var 12. Der er ikke? 12 Det minutter. var 12. Jamen, den kommer vi heller ikke til at slå. Ja, men prøv at tænke på... Altså, Jeg tror stadig, den med mest det er Nora på 9 timer eller sådan noget. Der er langt imellem mig. Okay, den her uge. Så jeg var i London mandag, tirsdag. Nej, mandag. Der er mandag. Jeg har landet mandag. 11. skulle jeg have været til noget fame-undervisning. Musical-undervisning. Ja. Det blev aflyst på grund af sygdom. Ja. Ikke på grund af min sygdom, Nej. men så havde jeg et kald med min agent. Så, og der fik jeg også tage min negle af. Jeg har fået sådan nogle acrylic nails. Og det skulle du have taget af. Det fik jeg lavet tage i går. Hvorfor? Fordi jeg vil ikke have det mere. Du vil så ikke have lavet en ny, eller hvad? Det er Nej, ikke noget, jeg vil faktisk gerne have min egen. Ja. Jeg har altid lavet et eller andet med mine egne, og sådan, især hvis jeg danser eller noget. Så altid, når jeg ikke laver noget, så vil jeg gerne være helt mig selv. Det med det dans, det er ikke. Er det noget, du kunne i forvejen? Nej. Eller så er du bare ja uden... Du får undervisning jo. Jeg har nogle veninder, der er sindssygt med, men hvis de siger, de tør ikke sige ja, fordi de har danset ballet, da de var yngre. Og ballet til også? Ballet, det er det bedste, du kan, hvis du skal lave med dans. Hvorfor det? Fordi det er sådan din holdning og sådan det hele måde, du danser på. Du må jo ikke træde på hæl. Nej. Så hvis jeg danser, ikke, skal jeg lige give dig en show her. Ja, det synes jeg. Så hvis du tager et skridt, ikke, nu har jeg så ikke ballettøj på, men jeg må ikke bare danse sådan her. Nej. Jeg skal jo, jeg træder sådan her, Ja. op på tæerne. Ja. Det er en kæmpe fordel, hvis du danser ballet. Det er nogle fede bukser, jo. Tak. Hvor er de fra? De er fra Lutra. Prøv at spørge, hvad jeg kan få dem. Hvad kan du få dem? 3 løg. Okay, så er det derfor. Ja, og jeg har købt 2 par. 3 løg. Lutra? Lutra. Det kender jeg heller ikke. Der er Det- virkelig meget, jeg ikke ja, jeg kender har i den her meget at lære samtale. Okay, i dag, så er jeg her. Ja. Og så skulle jeg drukke en kaffe med min veninde bagefter. Ja. Eller Augusta. En til? En til, Ja. så jeg lige ved, jeg er i gang. Yes. Men vi havde snakket forbi hinanden, så det, Okay. hun kunne klokken 1, og det sagde, at det kan bare bliver komme. en svag. Jeg har aflisten. Okay. I morgen, der skal jeg have lavet mine vipper, faktisk. Ja. Bare sådan en book. Det kan du Øhm, godt derhjemme, tænker jeg, ikke? Ja, det kunne jeg også godt gøre derhjemme. Men jeg vil gerne lige prep. Eller er det en, der sætter dem på? Nej. Men jeg har skrevet yoga-event, men det er jeg ret sikker på, at det ikke er det, jeg skal. Så nu freestyler lidt her. Du kommer Altså, til at min mangle kalender til er lort. yoga-event Min i kalender er morgen. crazy lort. Så skal jeg mødes med min agent og spise en frokost, og så skal jeg på sø til en middag. I morgen? Ja. Fredag skal jeg til en morgenmadsevent i Magasin afholder. Så skal Hårdt efter søg om torsdag aften. Ja, det har jeg lige lagt mærke til. Fuck. Den er så åndssvagt, den her kalender. Nu, ja, vi kan lige lave det her kalendergymnastik sammen, så jo. Ja. Så hvad Men det er også fordi, jeg har 2 kalendere. Så nogle gange så de putter taler jeg... ikke sammen. Hvad for noget? Og de taler ikke sammen. Nogle gange gør de. Nogle gange gør de ikke. Okay. Ja, det er fordi den ene har min agent adgang til.
så putter hun ting ind. Uden at sige det. Nogle gange, altså. Okay. Så er jeg sådan, fedt, fordi der skal 3 andre ting. Ja. Nej, så bagefter skal jeg optage med Rasmus, som du også har spist en frokost med, tror jeg. Wow. Nej, Søndergaard? Ja. Øhm, Gamernørden. Gamernørden, ja. Gamer du også? Jeg har gamet. Var du Meget. League of Legends. Jeg var i Gold League. Nej. Jo, men det er fordi, jeg havde en bror, der carried mig fuldstændig igennem. Altså, okay, her i nyere tid, eller hvad? Nej. Har du spillet med, Rasmus? Nej, det har jeg faktisk aldrig. Nå, han siger jo, han er god, men jeg kan ikke tjekke det, for jeg ved ikke, hvordan man spiller det. Jeg tror han ved, hvad han laver. Jeg spiller Counter-Strike. Ja. Nå, gør du det? Ja. Ej, det gør min bror også. Så går du op i de røde skins og sådan noget der. Ja. Ja. Alle mulige skins. Ja, okay. Jeg ved ikke, om jeg går op i skinsene, men det er mere... For mig, jeg var bare noget af en alder, hvor så ser jeg mine venner på den måde, ikke? Det er lidt nemmere bare at gå online, end at tage hjem til nogen og se en fodboldkamp. Det bliver sgu så sent, ikke? Ja. Ej, det er meget sjovt. Okay, ja. Ja, okay. Ja. Når jeg så i weekenden, tænker jeg måske at tage ud. Men jeg tager til Spanien mandag morgen. På arbejde? Mm. Hvad var det nu, du skulle? Kylie event. Ja. Så det er ret intenst. Er hun der selv så? Jeg ved det ikke. Jeg kunne ikke forestille mig det. Nej. For jeg har været afsted med hende før. Der var hun ikke. Og jeg var også til... Altså, du har været afsted med Kylie før, men hun var der ikke? Nej, og hvad hedder det? Der var også en Bob Dylan premiere her forleden. Hvor han ikke var der? Ja, nej, jeg aflyser, fordi det kunne jeg simpelthen ikke lige overskue. Og jeg havde sådan, jeg vil gerne, jeg bor hos min mor lige nu, så jeg har boet hos min mor i sådan noget 4 måneder nu. Så jeg ringede til min far, og jeg vil gerne lige se ham. Så jeg sådan, hey, er du Bob Dylan-fan? Så han sådan, ja, han synes, det var nice. Så siger fedt, jeg har den her filmpremiere, vi tager til det sammen. En time inden, der kan man mærke, det skal jeg simpelthen ikke have. Du gad ikke? Nej, jeg kan ikke. En time før? En time før, ja. Der er måske, ej, det er så late, men... Hvorfor finder du ud af det så sent? Jeg vidste allerede dagen inden. Okay. Men jeg tænkte sådan, jeg kan godt og sådan noget der. Og så, jeg havde lavet et andet... se en film? Nej, det er ikke bare at se en film. Der er 100% presse, og der er 500 mennesker, som jeg skal sige hej til, og alt muligt shit. Og jeg havde lavet et eller andet tidligere på dagen, der allerede taget al min energi. Så jeg ringede, så var jeg sådan, hey, var det egentlig filmen, du gerne ville se, eller var det mig? Eller var det begge dele? Så jeg prøver bare lige at mærke. Ja. Han var sådan, jeg er faktisk fuldstændig ligeglad med filmen. Så jeg sådan, fedt mand, skal vi så tage på Stix eller lave et eller andet? Så sådan, ja. Så nåede vi at se hinanden og snakke sammen, og altså, det var meget bedre. Ja, okay. Ja, så... Og min ven, der så var der blev så sur over... Nej, hold op. Min ven blev så sur, at jeg aflyst. Så var han sådan, du ved godt, Timothy kommer. Jeg sådan, det ved jeg, han ikke gør. Jeg ved, Timothy kommer. Han var i Norge og Schweiz, så hils ham fra mig-agtigt. Det er ham, så ringede han Kylie Jenners mand, eller sådan noget der. Det er ham, der spiller Bob Dylan. Det er ham, der spiller Bob Dylan. Det er ham, der spiller Bob Dylan, ikke? Ja, jo. Ja. Så, altså, shit. Det er ham fra Dune. Jeg har aldrig set Dune. Han er jo måske den hotteste skuespiller lige nu. Jamen, fordi han har været med i Dune, jo. Nej, overhovedet ikke, du holder Dune. Willy Wonka. Fuck, han ellers noget. Call Me By Name. Call Me By Name. Jeg har heller ikke set. Hvad ser du? Du ser sådan noget Deadpool. Nej, det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke. Men hvad ser jeg? Altså, jeg ser, kender du typen? Altså, fordi det er sådan, det afsnit slutter, og så kan jeg... Kunne du finde på at være med i det? Kunne du finde på at være med i noget sådan dansk tv? Du må godt sige, fuck Vild med Dans, aldrig i mit liv. Nå, det spurgte du om før. Det vil jeg gerne være med i, hvis pengene er gode. Ellers gider jeg ikke. Ja, godt svar. Det var præcis det, jeg sagde. Ikke? Jo, 100%. Kender du typen? I bund og grund vil man finde med i alt, hvis pengene er gode. Jeg tror faktisk ikke, jeg vil sige, at jeg kender du typen, fordi jeg tænker, at der ikke er nogen penge i det. Hvad er det nu, kender du typen er? Det er jo... hvor nogen bor i dit hus? Nej, nogen... Ja, du flytter simpelthen ind hos dig. Så der er 2 på den. De gætter, om du bor der. Ja, så er det sådan, du Mads Steffensen, eller hvem der nu måtte være vært. Nej, det er lidt intimiderende, når de er hjemme hos nogen. Ja. Nu ved jeg heller ikke, om der er chakaler, der ser det, men jeg kan vel ikke kunne overskue det der med, at man så skulle... Vil man få besøg. Jeg tror ikke, der er chakaler, der ser det. Nej, det tror jeg ikke. Nej, så får man besøg senere hen, ikke? Hvis der er et eller andet, de synes, der ser så fedt ud. Ja. Nej, jeg ved ikke. Jeg er med sådan noget forræder. Det har jeg aldrig set. Jeg har heller ikke set det, men du ved, hvad det er jo. Sig nej. Jeg vil da sige nej. Hvis jeg skulle lave en anden dansk serie, så skulle det være, altså som der er lavet, så skulle det være Stormester. Ja. Og ellers så tror jeg faktisk ikke, jeg vil lave noget. Nej, det kan jeg forstå. Ja. Jeg vil sige, da jeg var... LOL. Fuck nej. Fuck nej. Hvad LOL? Fuck nej. Fuck nej. Hvad LOL? Jeg ved, det er simpelthen et koncept, jeg ikke står inden for. Hvorfor?
Fordi hvis jeg skal være med i en serie, så skal jeg have en eller anden form for udvikling. Med al respekt for LOL. Ja. Men det er jo Men er det ikke bare... computerspil? Det er jo bare la. Nej, det er sådan 10 kendte. Nå ja. I 6 Så skal de få hinanden til at grine. Det er faktisk ret sjovt at se. Jamen jeg tror, jeg har kun hørt godt om det. Ja. Men jeg vil ikke kunne... For mit brain vil jeg ikke kunne stå inden for at sige ja. Nej, det er det Det vil gakker. jeg ikke. Ja, det er lidt for gakket. Det er Stormester Rangers. Men jeg synes bare, at der er en konkurrence i det og sådan... Der er mange, der ser det også, ikke? Ja, og så synes jeg bare, at castet er sindssygt. Og sådan, jeg synes bare, det er sygt akavet at få folk til at grine på sådan en kommando. Og sådan, Ja. Også fordi, jeg var til premieren på det der LOL. Og nu har jeg hørt, at de nye sæsoner skulle være endnu sjovere. Jeg ved ikke, jeg var ikke sådan mega underholdt, for at være helt ærlig. Men jeg tror også, det var fordi, jeg synes, hvis det var ikke grine fair, men det var sådan noget, jeg ser et smil, eller sådan noget. Ja, så det er det. Ej, come on, jeg smiler jo hele tiden, altså. Så Ja, men hele det, tiden. du Det vil er ryge ikke- ud hurtigt. Ja, det er jo ikke fair. Er det okay med dig at fjerne de her fisk? Ja, gør den, når det så diner. Ja. Det, Ja. jeg ved ikke, om du kan spise det til morgenmad. Nej, men jeg er allerede presset over at skulle have noget. Og husk at spise noget. Ja, Du behøver heller ikke at spise noget. Så spiser Lukas det bare bagefter. ja. Det er en lidt tyk skive tun, det her. Vil du have tallerkenen over? Er det ikke nemmere? Jo, det tror jeg måske, det er Det faktisk. tror jeg faktisk måske også. Øj, sådan for helvede. Jeg har faktisk... Jeg vil sige... dengang jeg var i start 20'erne og single, der kan jeg da huske, at jeg var sådan... Hvis de ringer for dagens mand og giver mig 50.000, så kommer jeg ind. Hvad er det, så står der bare. Men hvad Nå, men fanden det gør er jeg. hvad er nu dagens mand? Så står der, Jeg tror ikke, det findes mere. Men du går ind, så er der, det ved jeg ikke, 20 damer, 30 damer, 20, ja. 20 damer, der står i sådan en halvcirkel rundt om dig. Og så har de en kommer ballon ind- eller sådan noget, der popper. Ja, så kan de ligesom sådan, så når de trykker, så piper de sig ud, så er de sådan der. Vil ellers du tak. lave det? Det er Jamen, bare for basically at det, jeg skal lave med sønner på fredag. Er det det? Ja, så kommer der 20 gutter ind, og så skal jeg sige sådan... men så er det jo så mig, der bestemmer. Ja, Så okay, sådan her er det siger, omvendt. nej, Her er det damerne, der bestemmer. Vil du det? Og så er det sådan med, okay, så hvis der er 3, der piper ud, så er der 17 tilbage. Okay. Så er det næste, så er der måske et indslag, hvor de er hjemme hos ham. Hvad kan du godt lide? Og så er der nogen, der, okay, når jeg elsker at stå på skateboard. Mener du det? Jeg vil ikke lave det nu. Hold Jeg siger kæft, bare, hvor sygt. jeg kendte bare verden dengang, og jeg sagde bare til ham, hvis du har 50.000 en dag, så stiller jeg gerne op. Du gør det for 50.000. Ja, det vil jeg. Jeg vil ikke gøre nu, tror jeg. Bliver det kære, mand? Ja. Sindssygt. Ej, Og det siger jeg mod wow. fucking hele tiden. Gør du? Hele tiden, ja. Hvorfor? Jeg ved det sgu ikke. Holde det måske? Nej, jeg ved ikke, hvorfor jeg er mod hende. Vil du have noget sygt? Skud ud til Joachim, kapelmesteren på Fame. Da jeg var inde til sangundervisning, hvor vi skulle se, om jeg kunne synge. Så tog jeg en fat i mig bagefter, fordi Birte Kjær også var der den dag. Jeg ved simpelthen ikke. Hun var der også. Hun var der også den dag. Og hun er også på Mastiff hele tiden under Vild med Dans. Hun ejer alt Hun er mediebranchen. bare... Det bliver det kære. Ja. Nej, men så tog han fat i mig, og så siger han, det er Birte Kjær, der står derovre. Så siger jeg, yes. Også fordi, altså, hun er lidt fra min tid, respektfuldt, ikke? lidt Altså, også, lidt, altså ikke? også bare min tid, vil jeg bare Ja, lige sige. okay. Så siger jeg sådan, ja, så siger han, og hun er jo ved at være oppe i årene. Så siger jeg, ja, okay. Jeg vil så gerne have, nej, så sagde han noget med, at hun fik sin sådan fame, sin, Ja. whatever, i sådan samme alder som mig. Altså sådan, hvor hun er ung. Er det rigtigt? Ja, hun var sådan noget 19-20 år. Nå, det vidste jeg faktisk ikke. Jamen det vidste jeg heller ikke. Og så siger han, og hun er jo stadig godt kørt i dag. Det gad jeg også godt have, du var. Og så siger jeg, det skal nok være, så siger jeg, ja, så ikke det der med stoffer. Og jeg var sådan, jeg har mødt den her mand i sådan 5 minutter, så jeg sådan, ej. Så siger han, jeg gad bare godt have. Har du sagt til ham, du tager stoffer? Nej, det har jeg sgu ikke. Altså, Jeg tænker så også, det var lidt hurtigt at nej, sige. det var så random. Og så Okay. siger han, jeg gad godt, du var her. Nej, sådan, eller, hun sagde, hun er i sådan noget slut 70'erne eller sådan noget, slut 60'erne. Så der gad jeg også godt, at du var her. Ja. Og der er sådan, fedt. Så ses det vi er bare om jeg. 50 år. Jeg var sådan, det er jeg. Sådan, fuck, skal jeg bare være krads? Der er lang tid det. Jeg var sådan, ja, og så kom jeg hjem, og jeg var sådan, far, du skal lige høre, hvad fuck har du sagt til mig i dag? Sådan tror jeg, en Nok truck. det at sige. Ja, og så var han sådan, det var bare sødt med. Jeg var sådan, ja, 100%. Mm. Men selvfølgelig er jeg ikke krasset om 50 år. Det håber jeg da ikke. Tror du ikke, han mente, at du stadig var som her i branchen Nej, hos ham? ikke ud fra tonen på mit liv. Okay, hård melding. Ja, men det var jo vildt sødt. Men jeg var sådan, hvorfor giver jeg den vibe? Du må ikke dø snart. Nej, sådan, jeg gad godt have, at du også var der. Og du var, okay, tak. Hvad motiverer dig? Hvad er dit drive? Det er et fedt spørgsmål. Ikke også? Jo, helt vildt. Okay, hvad motiverer mig? Jeg er virkelig nemt ved at blive motiveret. Ja. Det er min yndlingsfølelse i hele verden. Inspireret og motiveret. Og jeg føler det hver dag. Og det er sådan... For Hvad er dit drive? Hvad er mit drive? Jeg tror, jeg har en rimelig sådan clear vision af, hvad jeg kan.
og hvad jeg skal. Og når jeg gør noget, ja, og bare sådan livsmæssigt, hvad jeg vil opnå. Og når jeg laver noget, der pusher mig den vej, så får jeg så meget adrenalin i min krop. Sådan, det er så weird. Og det er selv de små ting. Det kan synes være, at... jeg skal ned og handle ind til bolognese. Nej, ikke sådan noget der. Okay. Det kan være, at jeg er på café. Lad os sige, at jeg er ude spise min far. Ja. Og jeg har et eller andet outfit på, hvor jeg sådan, fuck, det var nice, hvis jeg fik et billede, og jeg kan se det for mig. Sådan noget der. Så fortæller jeg, hvad jeg vil have, så tager jeg et billede. Og det er det, jeg vil have. Sådan hele min krop, det sidder. Jeg var sådan der, fuck, hvor fedt. Kan din far, og vil din far kan ramme det billede? Det kan han. Det kan han. Han er indlært, ikke? Altså over det her. Jo. Jo. Måske også lige en generation yngre end min far. Ja. Jeg tror ikke, han ville kunne ramme noget billede. Min far er over 60. Nå, det er min far også. Nå, jamen. 65, tror jeg. Ja, jeg tror, han er 62. Nå, godt gået. Ja. Det er med en rigtig undervisning. Ja, jo, klart. Hey. Det kunne også være for eksempel bare at redigere mine egne videoer. Jeg var lige i London, og så begyndte jeg at redigere lidt i går. Og jeg var bare sådan, fuck, det er fedt det her. Du er helt høj på dit eget content. Fuldstændig høj. Jeg må ikke, redigere. Nej, men det er så vildt. Jeg må ikke redigere efter 10 om aftenen. For hvem? For mig selv. Fordi du bliver for høj? Jeg kan ikke sove så. Nej. I swear to God. Det er på en måde ret nuttet. Ja, ikke? Og det har været sådan lige siden jeg startede. Der var jeg 12, ikke? Okay, crazy. Ja. Så jeg ved ikke. Styre det, så. Ja, jeg kan slet ikke. Jeg bliver helt statisk. Jeg synes, det er så fedt. Okay. Jeg synes, det er så fedt. Nå. Og sådan alle mine venner, der laver det samme, de har editors på. Men jeg nægter det, fordi ingen må tage det rush fra mig. Nej, selvfølgelig. Det er, altså, jeg kan sagtens, lad os sige, at jeg skal ud om fredag, og piger sådan vi har det fucking dårligt, så vi kan ikke tage ud. Jeg er sådan, fint. Jeg vil hellere være hjemme og redigere. Ja, okay. Gør mig ingenting. Du kan også bare sidde derhjemme og redigere alene, være helt hyped, og så tage byen alene også. Det er sygeste drug. Hvis jeg lige redigerer en time, men jeg er helt, jeg er helt flyvende. Har du en idol? Nej, det har jeg faktisk ikke. Hvis du skulle vælge et, ville det så være en skuespillerinde, eller en... Jeg ved ikke, hvad det er, men jeg har simpelthen aldrig haft et idol. Da jeg var lille, kunne jeg godt lide Justin Bieber. Klart, det kan alle små piger. Ja, det er det. Ja. Jeg har aldrig haft sådan et. Nej. Men jeg tror også, det er fordi, at... Nå, det er jo ikke sådan, at du... Ja. Jeg mener mere sådan en... Ikke en, du er fan af nødvendigvis, men mere en, hvor du tænker sådan stiler efter i forhold til sådan din egen karriere, eller... Det er jo ikke fordi, jeg tænkte, du ville sige Shawn Mendes. Det var ikke sådan ment. Det er jeg virkelig glad for, at du siger. Nej, det kunne godt være, at du var sådan... jeg synes bare, Ellen Hillingsø, hun har fat i noget der, ikke? Eller ja, whatever. Hun er så nice. Ja. Men ikke sådan umiddelbart. Nej. Julia Roberts? Nej. Kylie Jenner? Jeg kan godt lide, jeg var til Sabrina Carpenter-koncert her med Redken. Hun var vildt sej. Det ved du, hvad er. Ja. Jo, det er hende, der har lavet cappuccino. Ikke? Espresso? Nå ja. Okay, det var ikke engang med vilje. Espresso, ja. That's that me cappuccino. Ja. Kan vi klippe det her ud i det mindste? Hun er virkelig nice, men jeg er ikke dog. Jeg kendte men var det sådan en form for privatkoncert, eller hvad? Nej, men vi sad i sådan en VIP-booth. Ja, okay. Og fik drinks, jeg ved ikke hvad. Det lyder dejligt. Og så sådan... andre, man kendte? Ikke du kendte. Den tør jeg ikke engang sætte. Jeg kan godt sige nogle navne, men du ved ikke, om det er. Nej, okay. Hun var nice. Ja. Jeg synes... Hvad fanden synes jeg er nice, altså. Du vil jo ikke på den måde være sanger, tænker jeg, eller? Nej, hvis jeg kunne synge, så havde jeg gjort det. Er du det? Ja, 100%. Det skal du lære nu, jo. Det er rigtigt. Ja. Lad os tage med et år, så har jeg udsolgt i O2. Okay, ja. Så kommer vi i filmer. Hvordan fejrede du sidst en succes? En oplagt succes, det var da du vandt Vild med Dans. Skal jeg være helt ærlig. Så efter Vild med Dans, der tog vi besøg, og det var virkelig meget mod min vilje. Fordi, at det var alle gjorde det. Der kom partybusser og hentede os, ikke også? Men jeg havde ikke drukket 3-4 måneder på det tidspunkt. Fordi jeg ville gerne være sikker på, at jeg vandt. Okay, ja. Det er faktisk ikke løgn. Okay. Ja. Så jeg var i forvejen sådan overhovedet ikke lyst til at drikke. Vidste du kunne vinde, Magtigt? Jeg håbede det da. Det var min plan. Men ja, og så tror jeg bare, jeg havde været i en kælder uafbrudt i 3,5 måneder. Ja. Så jeg har ikke set nogen venner, og jeg kender stort set, altså alle mine tætte venner er inde på besøg. Og så hvis jeg kommer der i mit fucking Vild med Dans tøj, vi nåede ikke engang klædt om, før de der busser kommer. Og sådan, det var alt for meget, sådan, det var slet ikke det, jeg havde lyst til. Nej. Det var alt for meget, sådan gik fra, wow, det var bare en total crazy aften. Så det var ikke sådan, jeg havde tænkt mig at fejre det, hvis det stod til mig. Men jeg endte stadig med at være hjemme klokken 6 om morgenen, ikke? Så jeg kan ikke sidde og brokke mig.
Du har ikke kedet dig helt? Nej, jeg har heller ikke kedet mig helt. Men ja, jeg tror, ideelt set, så føler jeg næsten, at jeg fejrer noget, hver gang jeg tager ud, uden at lyde sådan der. Men jeg elsker at fejre små ting. Og jeg synes altid, der er et eller andet vildt. Altså bare jeg lige var i London, fucking alt betalt på Claridge's. Vi har P. Sabrina Carpenter-koncerter. Jeg ved ikke hvad, det er jo sindssygt. Ja. Bare sådan, hvordan Det er lyder det mit fucking liv nu? Det Fik giver også ingen mening. penge for det. Ja, Genialt. sådan, det er så skørt. Det giver ingen mening. Nej. Du skal næsten se noget bedre for Hvor er du egentlig størst på... TikTok. Jeg kommer til at lyde så gammel igen. Jeg har ikke TikTok. Prøv at se, sådan, det her det var i London, ikke? Så fik vi bare alt i hoved og røv. Wow. Er det ikke sygt? Jo, hvor mange var I? Vi var sådan noget 10 piger. Og det var så mig fra Danmark. Ikke andre. Melissa Benson kom senere. Hun landede fra Sydafrika eller sådan noget. Ja, alright. Det tror jeg godt, jeg ved med. Nice. Mm. Ja. Nej, Nej, jeg er størst på TikTok. Det er det, du spurgte mig? Jo. Der har jeg over 300.000. Okay. Ja. Men det er fordi, jeg også har kørt noget engelsk der. Hvor jeg køber mere dansk YouTube og Instagram. Og du kan engelsk? Men du er det samme content bare på engelsk? Nu laver jeg dansk, men jeg har lavet engelsk. Og det er det, der gjorde, at jeg voksede virkelig meget. Okay. Så jeg har tænkt mig at gå tilbage på engelsk på et tidspunkt. Ja, okay. At some point. Det skal bare lige være Tidspunktet, right. ja. Hvad kører du forskellige ting? Altså, hvad laver du på TikTok? Ej, det er så Er dårligt. det LOL, eller? Det er så lol. Jeg sidder bare sådan her i et fly. Ja. Helt Central Sea. Var det bare det? Ja, 4500 det var det. likes? Ja. Okay. Og det her... altså, det er jo en for Ja, sjov. jeg er med. Ja, prøv at se det her. Der vil jeg vise min nye t-shirt, jeg har lavet med Øhouse. 28.000. Hvor? Jeg ved det ikke. Nej, hvorfor var der Jeg ved det 28.000, der har liket Jeg ved det? det simpelthen ikke. Prøv at se, der er en halv mil, der har set det. Hvorfor Og det? det, jeg har fundet ud af, at folk de kan godt lide, når jeg bare fucker lidt. Ja. Sådan bare sjov. Så er det mig og nogle piger, der danser. Okay. Ja, så der er ikke sådan... Okay, men den der ikke. Hvordan forklarer jeg, hvad det der er? Nej, det I gør- morgen spørges ja. sådan, hvordan forklarer mine veninder? Og så er jeg sådan, Ja. det skal du ikke prøve på, fordi der er ikke... Den sidste der, ikke? Ja. Hvor lang tid tager den ligesom sådan at instruere? Du samler pigerne. Så siger vi gør sådan, så gør jeg sådan, og så er det sådan, eller hvordan er det? Så det er jo sgu ikke os, der instruerede den. Det er, der er sådan en ting, der hedder TikTok-danse. Ja, det er en trend. Ja, hvor dansen er lavet på forhånd. Jamen, der er stadig noget koordinering, ikke? Ja, det var faktisk pigerne, der var sådan, at jeg ville med i den. Og så lærte de Kender du mig... dem ikke? Vi var på en optagelse. Nå. Så det var sådan kind of førstehåndsindtryk der. Okay. Vi vibede jo bare. Og så Ja. lærte de mig, hvad jeg skulle gøre. Og så lavede vi den på deres, og så lavede vi den på min. Og så postede jeg den. Okay. Og så var alt godt. Yes. Du står bare og smiler, Lukas. Ja. Ja. Der er sådan Det lyder så åndssvagt. Jamen, jeg er fully aware. Ja, kan det passe, du også lige gået ud i gymnasiet? Ja, Ja. jeg fik hue på. Det er det, der var ret intens, fordi jeg fik huen på i sommers. Ja. Og så tog jeg den der vogn der. Dagen efter startede jeg filmoptagelser. Og så fordi, at jeg havde sagt ja til Vild med Dans på forhånd, så kørte vi film i sådan noget over en måned. Og så lavede jeg Tromborg-shoots, for jeg blev ambassadør for Tromborg. Nå. Oven i Vild med Dans. Ja. Så jeg havde 3 projekter kørende. Hos Stephanie Visbjerg. Ja, lige præcis. Ej, du kender hende? Ja, så sød. Nej, så vi kørte... Altså, der var nogle dage, jeg havde fra sådan noget 6 om morgenen til 2-3 om natten. Ja, okay. Fordi jeg var på 3 sæt om dagen. Så det er så pinligt det her. Men da vi havde rappet filmen, og jeg havde været færdig med Vild med Dans, Ja. så mødtes vi til sådan en presse på filmen, fordi den udkommer her til juni. Allerførste spørgsmål, jeg får, det er, ja, hvad hedder du i filmen? Du vidste ikke? Jeg sidder bare, jeg kan slet ikke huske det. Der er sket så meget. Nå. Der var sket så meget. Så jeg sidder bare der sådan, Der må du bare give dem et navn. nej, det gjorde jeg ikke. Ja, Jeg sagde, det havde jeg gjort. nej, jeg sagde bare, at jeg havde været helt rundt på gulvet, og sådan, jeg kunne simpelthen ikke. Sarah. Ja, jeg sagde bare, jeg kan ikke huske det. Ja, okay. Ja, men det, jeg kommer aldrig til at køre det så intenst igen. Nej, okay. Det gør jeg ikke. Det var ret ubehageligt for nogle dage. Det kan jeg... Ja. Okay. Jeg føler ikke, jeg har sådan en god søvn i 4 måneder. Nej, og det ved vi, det skal du have. Og det skal jeg eddermame med. Jeg gik ud i 2011 af gymnasiet. Ja? Hvor gik du? Jamen, det hed den der også noget andet, dengang jeg gik der. Okay, shit. Det hed... hvad hed det? K-Nord? HHX i Lyngby? Ja. Som So nu what hedder the fuck? Unord eller sådan noget, ikke? Hvad lavede du der? Men det er fordi, alle mine venner gik på Aarhus Gymnasium, og jeg var sådan...
jeg skal ikke have det her oldtidskundskab og fysik og så videre. Jeg vidste det, og så CBS. Så på den måde, så havde jeg ligesom... Jeg fik heller ikke eneste ven på gymnasiet. Nej, det kan jeg ikke forestille. Nej, jeg var der bare. Ja. Klarer du helt lortet? Ja. Sindssygt. Nå, jeg kom jo igennem gym lige på nippet. Det var lige på nippet? Ja. Jamen, det var ikke sådan, min fravær var helt i bund. Det var egentlig ikke min fravær, jeg havde. Det var, jeg vil gerne droppe ud. Jeg kom ud med snit på 10, så Det var godt. det var ikke på grund af mit snit. Nej. Eller mit Det var fordi- fravær. Jeg ved ikke, det var slet ikke mig. Og mit problem, det er både en blessing, men det er også forfærdeligt. Jeg nægter at gøre noget halvt. Så jeg ved, hvis lad os sige, at jeg tog en uddannelse nu, så ville jeg ikke kunne lave noget andet, fordi jeg går så all in på det. Ja, okay. Så min karakter blev vægtet så højt, så jeg sådan... Jeg føler, at mine medier blev nedprioriteret, og mit sociale blev nedprioriteret, og sådan umuligt. Ja, okay. Og så skiftede jeg faktisk klasse i sommerferien efter 1. G. Så i 2. G startede en ny klasse. Nå. Og der var jeg sådan der, hvis det her ikke er Var federe... klassen? Faktisk ja. Ja. Så hvis det ikke bliver bedre, så dropper jeg ud. Okay. Og der var mine forældre sådan der, 100, det gør du bare. Og så første dag i 2. G var jeg sådan der, fuck, det er fedt det her. Det skulle jeg have gjort fra starten af. Ja. Klassen hjælp? Ja, sindssygt. Ja, okay. Helt, ja. Og så en ny linje også. Okay. Jeg havde alle fag på engelsk i 1. G, det var forfærdeligt. Sådan samfundsfag på engelsk. Ja. Social studies og sådan alle partier. Sådan, jeg ved stadig den dag i dag ikke, hvilke partier jeg lærte om. For jeg ved ikke, hvad det er på dansk. Altså sådan... Okay. Har du et råd, du vil give dig selv, inden du startede hele show? Det er jo så tilbage i 5. Ja, faktisk sindssygt. Nej, tror jeg sgu ikke. Du kører bare som du... Ja, jeg vil faktisk ikke gøre noget andet. Det er jo nej, men det er jo også det mest rigtige. Ja. Skærmtiden, den har været forbi. Hvad har været din største udfordring i din karriere? Den er jo ikke så lang endnu, men altså... Er den ikke? Men det er den jo faktisk alligevel lidt. Så startede du 8 år. Det bliver 20 i år. Ja, okay, vildt nok. Det vil du er så ung, så tænker jeg, det kan ikke være rigtigt, men det er jo rigtigt. Jeg er bare poppen. Hvad var det, du spurgte om? Ja. Bedste råd eller sådan noget? Største udfordring Største i din udfordring. karriere, og hvordan, hvis der var en, eller har været nogen, og hvordan overvandt du den? Jeg tror... Ja, hvad var min største udfordring? Det ved jeg sgu ikke. Jeg synes egentlig, jeg hele tiden har mange udfordringer. Men jeg synes, jeg klarer dem. Ja. Nu jeg skulle du lære at synge. Ja, nu skal jeg lære at synge. Det bliver en stor udfordring. Ja. Nej, jeg tror bare... Min største udfordring... Fordi jeg føler, at jeg kan sige så mange ting her. Det er en udfordring for mig, at jeg gerne vil det hele. Og nu har jeg fortalt om det der adrenalin rush, jeg får. Ja. Og hvis du ved, du får det, og kan få det, eller kan få det hver dag, så vil du det hele. Ja. Giver det mening? Mm. Og så bliver jeg tit så udkørt. Og jeg dræber tit mig selv, fordi jeg tager til alt, hvis jeg aldrig nej til noget. Så det er en udfordring, at jeg lærer at sige fra. Og det er også sådan der at finde balancen, fordi det er jo ikke fordi, at jeg ikke vil. Jeg vil reelt gerne. Ja. Min agent er sådan, du skal tage til færre event, fordi du dræner dig selv, eller du skal have energi til det. Så er sådan, jeg vil jo gerne. Ja. Jeg føler jo godt, jeg kan. Ja. Men når jeg så endelig ikke kan, så ligger jeg bare syg. Eller så du ved, et eller andet, ikke? Ja. Så jeg tror også noget med at lære at sige fra, det er en udfordring. Det har jeg stadig problemer med. Det er også derfor, du sidder her nu, ikke? Det er derfor, jeg havde virkelig tænkt mig at sige nej, men sådan... Nej, det synes jeg giver god mening, men det er jo også noget, man finder ud af med tiden, ikke, tror jeg. At man, det ved jeg sgu ikke. Jeg synes bare... Nej. Jeg synes også... Hvad synes du også? Hvor jeg sagde ja til alt. Nu synes jeg mere, at jeg siger nej til alt. Mener du det? Ja, det. Sindssygt. Ja, I don't know. Jeg tror bare, det er fordi, jeg gerne vil. Det er fordi, jeg ikke, jeg bliver inviteret til en brygdel af det, du gør, men altså... Jeg må ikke. Nej, det tror jeg sgu ikke. Men ja, okay, så hvad... det kan godt være, du skal ud af at sige lidt nej. Ja, det ved jeg sgu ikke. Jeg synes, det er et lortesvar. Jeg vil sige... Det er godt svar. Synes du det? Ja. Okay. Ej, tak. Det er det vigtigste, når videomanden er glad, ikke? Ja, det er faktisk det. Ja. Var det godt visuelt? Ja. Har du et endgoal, sådan rent professionelt? Rent professionelt. Jamen altså, det er fordi, du kunne også godt sige, at jeg vil gerne have 3 børn og bo her. Eller sådan. Men jeg mener mere sådan... Ja, eller det er ikke lidt endgoal, men jeg vil gerne ud af Danmark. Ja, altså... Content-wise og fysisk. Jeg vil gerne bo i udlandet. Okay. Hvor? Lige nu vil jeg gerne bo i London. Ja? Ja, jeg tror faktisk... Lige nu er et mål, at... Det er også dejligt billigt. Ja, det er sindssygt dyrt, ikke? Ja. Det er fucked up. Jeg har en ven, der bor i Soho, ikke? Ja. Han giver sådan noget over 10.000 om måneden for at bo på 12 kvadratmeter. Jamen, det er det.
Det Ja, det er et sindssygt nej, sted. men hvis det står til mig lige nu, så laver jeg en musical, og så flytter jeg til London i 2026, og laver det, jeg laver nu på engelsk i London. Så Fashion Week, og møde de rigtige mennesker, og lave mine Londons medier. mode god? Den er jævn, ikke? Ja, den er fin. Jeg synes, den er bedre end Københavns, for helt ærligt. Ja, okay, klar. Men for mig er det bare, dem jeg møder, når jeg er til Fashion Week, både i Paris eller hvor jeg end er. Alle de fede mennesker, de bor bare i London. Og de er fucking søde, og sådan, jeg elsker bare London by. Ja, det kører sgu bare. Jeg kan godt se det for mig. Ja. Også fordi, at... Jeg elsker, du er så dejligt kortsigtet, ikke? Altså, der er ikke noget ligesom, når jeg bor i... Nej, det er der ikke. Er det Hollywood? Nej. Jeg skal ikke være skuespiller. Du skal ikke være skuespiller? Nej. Hvorfor? Fordi at... Det er faktisk ikke der, min interesse ligger. Hvor ligger den? Medier. Område? Ja, og sådan... Mit personlige brand mere end en karakter. Okay, ja. Så det er faktisk derfor, jeg laver skuespil. Det er for at booste mine profiler. Alright, interessant. Ja. Hot take måske. Ja. Jeg tror faktisk, jeg fandt ud af det, vi lavede. Siger mig ikke noget, men jeg bliver kendt. Så book mig. Ja, jamen, jeg laver mange ting for Vox-kanalerne. Men nej, for at være ærlig, så da jeg optog Smukkere, som er en film, der udkommer i biograferne her til juni. En ungdomsfilm? Ja, en ungdomsfilm, ja. Så gik det bare op for mig, fordi vi havde seriøst nogle dage, der lavede jeg så også Vild med Dans oveni. Ja. Så det var også røv på grund af det, ikke? Men, så du dansede Vild med Dans og optog den der samtidig? Ja. Det må have været vildt. Det var forfærdeligt. Jeg gør det aldrig igen. Jeg synes i hvert fald, det er tit for, at du slet ikke kan lave andet. Ja, det siger folk nemlig ikke. Jeg lavede 3 ting på én gang. Ja, det var også crazy. Jamen, jeg kunne ikke huske, hvad jeg hed. Og jeg så også filmen, og jeg fik sådan helt ondt i maven, for jeg kunne huske, hvordan jeg havde det, da jeg optog nogle af de scener, hvor jeg synes ikke havde sovet en hel nat. Det gode var jo, at vi sådan noget 80% af filmen foregår på Søpavillonen. Så jeg skulle lige sådan noget? 80% af filmen foregår på Søpavillonen. Det er sådan en klubfilm. Vi er sådan, vi er young, og vi tager i byen og sådan. Det er plottet. Ja, så jeg så oprigtigt stiv ud. Fordi jeg var renner, jeg var så fucking træt. Så optog I om natten? Ja. Rigtigt? Ja. Mens der var fest? Nej, de legede hele lortet. Men vi lavede vores egen fest jo. Ej, det var forfærdeligt. Så jeg kørte måske Vild med Dans fra 6 om morgenen til 4-5 om eftermiddagen. Tog videre på The Lab, hvor jeg skød Tromborg. Det gjorde jeg 4 dage. Hentet, mødte ind på Smukkersættet på Søpavillonen. Optog fra 7 til 3 om natten. Og så hjem, og så kørte jeg det igen. Sindssygt. Hold da kæft. Det var forfærdeligt. Er det en film, man sådan skal se, eller hvad, hvis den er så meget på Søpavillonen? Er den god? Jeg synes, den er god. Ja. Jeg synes, at det er jo sådan en feel good. Det er ikke sådan, du kommer ud og... Okay. Det er ikke sådan en Bob Dylan-film, hvor du sådan... Nej, okay. Det er jo bare sådan hygge, ikke? Men jeg synes, man skal se den. Ja. Men der fandt jeg ud af på de der lange dage, at jeg sad bare og kiggede på uret. Sådan, sorry, men hvornår er jeg hjemme? Ja. Hvor de andre Du nåede ikke rigtig at nyde det? Nej, de andre piger, de var statiske. Vi var 3 hovedroller. Og de var bare sådan der... Fuck, det er fedt, og vi kan blive længere, hvis der er. Skal vi skyde om, er det federe? Og skal vi ikke lige skal vi lige lave en montage? Og jeg tænkte bare, luk røven. Ja. Selvfølgelig skal vi gøre en montage. Skal hjem? Skal hjem nu. Og der var jeg sådan, okay, der er rigtig mange, der vil give os højre arm for det her. Men jeg er ikke en af dem, og derfor så burde jeg måske lægge mit fokus et andet sted. Ja. Jeg ved ikke, om det var på grund af, jeg er bare så træt, der spiller en rolle. Men jeg tror bare, der er nogen, der hellere ved det, og jeg tror, der er nogen, der er bedre til det. Jeg tror også, det er det sidste også. Fordi en ting er at lave skuespil, og en anden ting er at lave ungdomsfiktion. Det er ikke det samme. Det er det ikke. Nej. Og det er så... Det er meget begrænset ungdomsfiktion. Ja, og du spiller bare dig selv. Let's be honest, det gør man. Og da jeg så havde lavet Akavet og Klassen, som var ungdomsfiktion, så fik jeg en rolle i Tinka, julekalenderen, og Julefeber. Ja. Især Julefeber, det er noget helt andet. Altså sådan, det er en julekalender. Julefeber, No. Ja, det kender du ikke. Nej. Det kender I ikke. Jeg gør faktisk heller ikke. Du har hørt, du ved ikke, hvad det er? Jeg er ikke vokset op i Danmark. Ja, altså Hvem det er er det? fordi, du skal tænke på, Jeg gad mig lige her. da jeg var lille, der så jeg Pyrus. Ja, det var fedt. Og til dels Jul på Vesterbro. Og så har jeg haft 15 år uden julekalender. Okay. Og så nu tror jeg, I er tilgivet. når min datter en dag skal se en julekalender, så tror jeg har heller ikke set Jesus og Josefine og julebanden, nej, men eller du hvad ved det sikkert hedder. se det, men du ved, hvad julefeber er. Det har jo kørt. Jeg ved godt, hvad en julekalender er med. Julefeber. Julefeber, det har jeg aldrig hørt det ord før. Okay, det var julekalenderen, der kørte for 1 år eller 2 siden. 2-3 år siden? Jeg kan ikke huske det. Kører alle sammen for et år siden. Men der var jeg med.
Nå, du var med i den? Jeg var med i den, det er derfor, jeg sidder og kæmper her for den. Okay. Ja. Ja, okay. Ja, Ej, nu bliver det akavet. Nu har du hørt det i dit liv, eller hvad? Ja, den husker jeg faktisk som god. Ja, ikke? Mm. Jo. Lige præcis. Okay, julefeber. Ja, nej, men... Men der spiller du også dig selv, der, som nisse. fuck, hvor sygt du siger det. Jeg hed vitterligt Anna. Jeg hed Anna i julefeber. Ja, Ja, jeg spillede mig selv. for at gøre det nemmere. Jeg ved faktisk, det er en meget lang historie, men det var sådan en medlidenhedsrolle, jeg fik. De lavede den til mig. Hvorfor? Har du lavet en scene, eller hvad? Nej, så jeg havde faktisk... Jeg havde noget på instruktøren. Ja, jeg havde noget på hende. Nej, jeg gør det kort, og det sker i filmbranchen, men jeg var meget knust. Men når du caster, så er der en caster og en instruktør. Ja. Og så har jeg været til, jeg tror jeg kørt 7 runder casting på den her julefeber. Og jeg havde så høj fravær, at jeg var ved at blive smidt ud. Og så siger casteren, jeg har ikke brug for at se mere. Du har julefeber, hovedrollen, Frede. Så siger jeg, fuck hvor fedt mand. Så bliver jeg booket ind, jeg skal lære et ballet på Det Kongelige Teater, jeg får Tobias Portrøje som min træner, alt går fucking godt. Så kommer der corona, og Det Kongelige Teater må ikke, de skal lege færre sale ud, fordi der må ikke være så mange på stedet. Ja. Og det resulterer så i, at de kan ikke låne det her lokale ud til Tobias og jeg lige så meget. Så jeg ender med at fucking miste rollen. Og Fordi du danser for dårligt? Fordi jeg kunne ikke nå at lære det. Og Nej. så ansætter de en balletpige. Så jeg har haft min drømmerolle i 2 måneder på det Og tidspunkt. det er en balletjulekalender? Ja, det er en balletjulekalender. Og jeg var så knust. Og når jeg ser den i dag, det var så fint. Det skulle have været sket. Maria, som er min gode veninde, der fik hovedrollen, hun gør det bedre. Og alt giver mening. Ja. Men jeg kan ikke give en pige på 15 år hendes drømmerolle i 2 måneder. Nej. Og så tage den, fordi man ikke, så finder det fucking andet sted. Du kan ikke bare stå i en gymnastiksal eller sådan noget? Jeg har prøvet alt. Jeg ringede til instruktøren, jeg sagde, Natasha, jeg var fuck. Okay. Og så var de sådan, okay, prøv vi finder på noget. Så sagde de, at de ville enten kompensere for, at, hvad der var sket. Altså penge-wise. Så sådan, de gik en fuck om, altså sådan der, Nej. ærligt. Eller de ville lave en rolle til mig, hvor jeg skulle spille hendes bedste veninde. Og så skulle jeg ikke lære ballet. Og jeg ville i forvejen, for jeg fik så akavet rollen. Så jeg ville ikke engang have tid til at lære ballet med anyways. Nej, okay. Og så kom jeg, eller sagde ja, de lavede en rolle, der hed Anna. Så var jeg der et par dage, og det var der gik op for mig sådan, jeg skal ikke være skuespiller, fordi det var så krævende. Og det var sådan noget, tiden var sat af til, at alt jeg leverede var one-liners. Okay. Det er ikke normalt. Det føler jeg Nej. på ungdomstv, så er det sådan, vi møder ind om morgenen, vi sidder lige og gennemgår lidt manus, og sådan, det er lidt impro, men det er også lidt blablabla. Det her, det var sådan nøjeren. Og der var sådan noget 45, hvis vi bare sad i en scene her, der stod sådan 45 mænd, og der var sådan, der var en, der var ansat til at bare fucking måle afstanden fra kameraet til, altså jeg ved ikke engang hvad. Det var så weird, det var så stort. En stor produktion? Ja, det var kæmpe, og jeg synes, det var mærkeligt og sådan. Okay, så hvis der var en, der ligesom, hvis du skulle have en rolle og gå i karakter, så ville du ikke trives i det? Jeg vil godt trives i det, men jeg tror bare, at der vil være andre, der var bedre i det, Ja, okay. for at være helt ærlig. Fordi man tit spiller lidt sig selv i de der ungdom. Det har jeg gjort personligt. Ja, okay. Det er jo meget heldigt, at du ikke lærte så meget ballet, at du ikke kunne være med i Vild med Dans. Det er faktisk rigtigt. Nå ja. Jeg havde 1 time. Ja. Ja, det er sindssygt. Jeg er alt for en reason. Kan I se, hvad jeg mener? Ja. Ja, men efter det, var jeg sådan... Jeg troede, efter det incident skete, så var jeg sådan... Jeg sagde til min far, jeg skal aldrig lave skuespil igen. Altså, jeg tror ikke, I ved, hvor sådan heartbroken jeg var. Jeg var... Det tog hårdt på dig. Altså... Det tog er jo en branche, hvor der er mange hjerter, der bliver knust hele tiden. Men det er så vildt, og man hører meget om sådan modelbranchen, men man snakker ikke nok om skuespilbranchen. Hvor fucked up den er. I'm sorry, men det gør man ikke. Det kunne jeg godt også de castings, jeg har været til. Altså, det er sådan noget underligt noget. Det er det altså. Men altså... ja. Vi er egentlig ved at være der. Mm. Men altså, det sidste spørgsmål har vi jo også vendt. Det er jo, hvad du ligesom skal lave resten af året. Det synes jeg godt nok. Har du fortalt? Musical og medier. Ja. Og så måske hygge mig lidt i sommerferien. På Ross? Jeg ved det sgu ikke. Nu har jeg mildbillet. Men, så er det bare med at komme derop. Ja, men det er sgu voldsomt, synes jeg. Hvorfor? Fordi det er mange unge samlet et sted. Det går helt amok. Jamen, jeg er ikke flere unge end på Roskilde, tror jeg. Det synes jeg bare. Der er jo ikke der er ikke en sjæl på min, der ikke er ung. Nej, det er rigtigt. Hvor Ross, det er sådan ret varieret. Nå, du synes, det er for mange unge? Ja. Og det er meget... Ja. Første gang. For første gang? Du er også ung. Sindssygt. Okay, men jeg har haft sommerhus i Tisvilde, mine forældre har, i sådan noget 5-6 år.
Ja. Og det, jeg føler bare, det bliver gradvist yngre og yngre. Ja, det er Øregård Gymnasium. Ja, ikke? Jo. Men jeg synes, det er endnu yngre. Ja, det er Det er meget... sådan gamle en. Men altså, man kan også bare lade være med at tage hjem kl. 6, men det er meget sådan... Så er der DJ til, hvor folk er 18 år gamle. Ja, max. Nej, mindst. Eller hvad kan man sige? Altså, der... Jeg har ikke været der så Men meget man kan heller. også have det sjovt. Altså, jeg var der sidste år, og jeg følte mig ikke gammel. Og du er ældre end mig. Altså, der er også... Men ja. Der er et par, ja. Jeg var der også sidste år. Og jeg synes også, det var grineren. Men er et spørgsmål om du kan tillade dig om at sige, at folk er unge, hvis du selv Nå, nej, 100%. 100% det kan Men jeg du kan godt- bare ikke det lide, kan når jeg der er godt for tillade mange mig at sige. Ja. Altså, jeg tror, Du skal ramme nogle festivaler. jeg skal det. Nej, men det spørger... det Nå, skal du okay, selv jeg troede, det var din bestemme. opinion, der kom Nej. der. Okay. Ej, jeg ved det ikke. Jeg synes bare, jeg tror også, Rost er så kæmpe, hvor Mild det kan godt være lidt intimiderende. Fordi det er så young, og det er så sådan... Er der mange, der hiver i det? Lige præcis Mild er fucking brutal. Ja. Det er sådan sindssygt. Det kunne jeg godt forstå. Ja. Jeg vil være meget i fred i musiklejet. Og ikke nogen, der lyder, om jeg var. Så er det måske mere Rost, du er ødelagt. Jeg synes også, Roskilde er lidt... Ja, det er mere smuk fest, ikke? Det har jeg aldrig været, det har jeg godt om. om. Ja, der er folk gamle. For gamle også, hvis jeg skal være helt af det. Ja. Er der ikke sengetid og sådan noget der? Det er sådan en... Der er meget rent og hyggeligt, og... Det er meget fedt inde i den der skov der. Ja, det er en boomerfestival, ikke? Du kan godt prøve det. Smuk fest.